Præsentere os selv, og jeg hedder Oline, og jeg hedder Amanda. Og mit navn er Søren. Og vi skal være jeres værter for i aften. Og vi går alle tre i 9. klasse på Brøndshøj Skole. Og ja, det næste nummer, det er 3. klasserne, og det er bandet, der hedder The Originals, som skal synge Midt om natten. Giv dem en rigtig stor Ja, klar. Skal jeg filme? Ja, gør bare. Jeg kommer. Her så på det. Burde det være? Hallo? Hallo? Jeg behøver ikke at høre. Strisserne kom, før vi ventede dem midt om natten. Så mig og min baby, vi var på den igen midt om natten. De kølede gasken vinduerne, så tårerne de trillede på i stuerne. Og ja, før vi kan Spacey tog den ud i det. Det næste der skete tør jeg ikke tænke på midt om natten. Før vi kan Spacey tog den ud i det blå midt om natten. Han ramte gaden fra en 5. sal.
midt om nat. Sagde gå nu hjem, men de spurgte hvor er det midt om nat. Nu glæder jeg mig til at blive en gammel mand, så får jeg nok et værelse, der lyser med vand. Og der kommer strisserne nede på besøg igen. Midt om nat. I morgen